Retinol er rigtig godt til dig, som har linjer og rynker og rigtig gerne vil reducere det. Retinol går ind og cellefornyer og optimerer din hudkvalitet, så overfladen bliver pænere og din hud bliver mere spændstig og elastisk. Den er også god, hvis du har nogle farveforskelle i huden, har noget pigmentering eller nogle solskader, så vil den reducere disse. Og den er rigtig god, hvis du har noget ubalance i din hud og døjer med urenheder. Så den er god til rigtig, rigtig mange forskellige kunder, og den er helt sikkert også god til dig. Når man starter med at bruge retinol, skal man starte med at bruge 0,3 for at bygge det op i huden, så huden vender sig til at bruge retinol. Så det er vigtigt, at man ikke bliver overilet og starter for højt, for så får man en for kraftig reaktion. Når du starter på 0,3, så vil du få en let reaktion, og du vil skalle og blive lidt rød. Og det er vigtigt, at man holder i og bliver ved med at bruge den, indtil huden vender sig til at få påført retinol. Skriv til os, hvis du har nogle spørgsmål.